I den her video skal vi se på en metode til at visualisere data. Vi skal se på et histogram. Histogram. Umiddelbart lyder histogram meget smart i det, men det er det ikke. Histogrammer er formentlig den mest brugte metode til at visualisere statistiske data. Så lad os se på, hvordan man laver et histogram ud fra et datasæt. Det er ikke så svært. Vi har vores data her. Det er de her data, vi gerne vil lave et histogram over. Først skal vi finde hyppigheden for hver af de her observationer. Og for at finde hyppigheden for de enkelte observationer, skal vi først kategorisere dem. Vi skriver derfor hver observation op her. Vi har et et-tal her. Det skriver vi her. Det næste tal er et fire-tal, og vi skal huske at efterlade plads til 2, 3. Og så skriver vi fire her. Vi har et to-tal her. Vi har et et-tal mere her. Det skriver vi over det første ettal. Vi har et 0 her. Det skriver vi til venstre for ettallet. Vi ordner tallene så de mindste tal står til venstre og de største til højre. Vi har endnu et total her, det skriver vi over det første total. Vi har et, et tal mere her, det skriver vi over. De andre taler. Her er der endnu et 0, det skriver vi her. Vi har endnu et ettal her. Og det næste tal er endnu et total. Endnu et ettal. Vi har to nuller mere her. 0, 0. Vi har to totaler mere her. Her er der et tretal og endnu to ettaller. To et-taller, endnu et tretal og til sidst har vi et sekstal. Der er altså ingen femtaller og kun et sekstal. Vi behøver ikke lave det her mellemrum, det er unødvendigt. Nu har vi kategoriseret og ordnet alle observationerne. Det næste vi skal finde ud af er, hvor mange gange hver enkelt observation forekommer. Vi skal altså se, hvor mange gange hvert tal forekommer her. Hvor mange gange hvert tal forekommer her. Vi har 1, 2, 3, 4, nuller. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1 taler. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 2 taler. Vi har 1, 2 tretaler, og vi har 1 flertal og 1 sekstal. Vi skriver det op til højre. Her har vi tallene eller observationerne, og her har vi hyppigheden. Hyppigheden. Vi har altså følgende tal. 0, 1, 2, 3, 4 og 5. Man behøver ikke skrive 5, men vi gør det alligevel, selvom det ikke forekommer i vores datasæt. Til sidst har vi 6. 0 var der 4 gange i det her datasæt. 1 var der 7 gange i datasættet. 2 var der 5 gange. 3 var der 2 gange. 4 var der 1 gang. Og 5 var der slet ikke. Og 6 var der 1 gang. Vi har altså talt, hvor mange gange hvert tal forekommer i datasættet. Vi behøvede faktisk ikke kategorisere først. Vi går bare kigge på datasættet og talt, hvor mange gange 0 var der. Det var der 4 gange. Hvor mange gange forekommer 1 i det datasættet? Det gør det 7 gange. Det er det, der menes med hyppighed. Et histogram er i virkeligheden en form for søjlediagram, som viser hyppigheden af hver observation. Det kommer faktisk til at ligne det her, som vi lavede før. Og lad os tegne vores akser. I det her tilfælde var observationerne pæne heltalt, som hver forekom flere gange. Derfor kunne vi lade være med at gruppere vores observationer. Hvis man har upræcise observationer, som ikke gentager sig så mange gange, kan det være en god idé at gruppere sine observationer. Det behøvede vi dog ikke i det her tilfælde. Vi har tallene her. 0, 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Det er vores observationer. På den vertikale akse skriver vi vores hyppigheder. Vi har 1 2 3 4 5 6 7. Det er altså 7 6 5 4 3 2 1. 0 forekom 4 gange. Vi tegner derfor en lille søjle her. 0 var der altså 4 gange. Søjlen skal tegnes sådan her. Den skal gå op til 4-tallet. Det kan vi se her. 1 forekom 7 gange. Derfor tegner vi søjlen for 1 helt op til 7-tallet. Sådan her. Den her søjle er højere end den forrige, fordi 1 forekom flere gange end 0. Den næste søjle er søjlen for 2. 2 forekom 5 gange, og søjlen skal derfor gå op til 5. Vi tegner hver søjle med sin egen farve. 3 forekommer to gange. Vi har to tretaller. 1, 2, tretaller. 4 forekommer en gang. 4 forekommer en gang. 5 er der slet ikke, så vi skal ikke tegne en søjle for 5, og til sidst skal vi så tegne søjlen for 6. Og hvor mange gange forekom 6? 6 forekom én gang. Det her diagram er et histogram. Vi har lavet et histogram nu. Histogram lyder som noget farligt noget, men det er faktisk simpelt. Det der drejer sig om er, at man skal finde hyppigheden for hver observation og derefter tegne et tøjlediagram over hyppighederne. Så har man et histogram. Det var det.